Jeg hedder Maja Kvistgaard, og jeg studerer til fysioterapeut, og samtidig spiller jeg håndbold. Jeg bryder mig egentlig ikke så meget om at kalde dem fordele, men altså jo, det er det jo, fordi at skolen tager hensyn til, at jeg har et fuldtidsjob ved siden af. Så de hjælper mig med at arrangere og flytte rundt på nogle ting, hvis det er en nødvendighed for mig. Jeg har gjort brug af ordningen med at få flyttet noget praktik. Jeg skulle have været i praktik i efteråret, ligesom alle de andre fra min klasse, men jeg havde landsholdssamling på det tidspunkt, og var derfor tvunget til at få den ind på et andet tidspunkt. Skolen ønskede, at jeg skulle ud i praktik, inden jeg skulle i min modul 2-praktik, og derfor havde jeg de to i forlængelse af hinanden, så jeg var ude sådan lige mellem jul og nytår. Normalt får de information om, at de får en elitestuderende, og derfor er de så lidt åbne over for det, og mine oplevelser er positive. Når jeg har været ude, og de skal lige måske finde ud af, hvem man er som person, og de finder ud af, at man bare, når man er der, så er man på, men så stikker man måske også en gang imellem og kommer igen, jamen så accepterer de det også, og synes også måske, det er lidt spændende og sådan noget. Så jeg har egentlig haft rigtig gode oplevelser med det. Jamen, jeg havde sådan set allerede valgt studiet. Jeg havde gjort et forsøg på, om der var mulighed for at komme ind i Holstebro. Jeg boede oppe i Midtjylland her før, og allerede få det startet op der. Jeg har længe gået med tanken om at prøve det af, men det var der ikke mulighed for. Så da min kontrakt trådte i kraft hernede, jamen, så vidste jeg, at det var her, jeg skulle prøve at søge ind. Jamen, jeg tror sådan set, det vil være ligegyldigt, om det vil være i Holstebro eller Aarhus, eller hvor det vil være henne. Altså, der er andre, der har været på den her uddannelse før mig. Der er rigtig mange inden for min branche, håndbold, som vælger at gå den her vej. Så der er nogen, der har banet vejen før mig. Måske ikke så meget hernede, men de er kendt med de ting, der skal til for at hjælpe os. Så på den måde så var det ikke sådan det, der gjorde, at jeg valgte Esbjerg, men jeg er utrolig glad for at være i Esbjerg. Jeg synes, de har været utrolig gode til at hjælpe mig og rigtig åbne. Jamen, jeg ved jo godt, at håndbolden ikke var evigt. Den kan jeg måske være ved, indtil jeg bliver 32-33, hvis jeg er standhaftig. Men altså, så jeg ved, der er noget på den anden side, og jeg skal ikke ud og være håndboldtræner som alle de andre, så derfor er jeg ved at forberede mig på en civil karriere bagefter. Altså, jeg har prøvet ligesom, at have den der periode, hvor jeg ikke lavede andet end håndbold. Og det kan være sjovt i en periode, men derefter så synes jeg også, at man bliver lavet. Jeg kan rigtig godt lide, at der er afbrækket fra håndbolden, og jeg får proppet noget viden i hovedet og komme ud og møde nogle andre mennesker. Om det så er fordi, at håndbolden går skide godt, eller om det har en down-periode. Så bare det der med, at man får fyldt andre ting i hovedet, det synes jeg er rart. Og jeg synes, det er super spændende at lære noget mere om kroppen, fordi at jeg bruger den så meget, jamen, så får jeg en bedre forståelse for, hvad det rent faktisk foregår, når jeg træner. Jamen, altså, nogle gange tror jeg selv, jeg føler, at jeg kommer sådan lidt ind og ud, og er sådan lidt ude på sidelinjen. Og det er jeg i princippet også noget hen ad vejen, fordi at jeg netop ikke er der fuldtid som de andre. Men jeg synes, de tager godt imod det, og en gang imellem så spørger de lidt af nysgerrighed og sådan noget. Så altså, jeg synes, der er en interesse for det, og også en accept af det. Jeg synes, de har været positive.